på seniorniveau endnu. Midtbanespillerne er heller ikke lige frem nogen hætte maskiner. OB fremover isen. Mathias Jørgensen ind i gryden, og så er der scoret. Det er Kelvin John, der kommer på tavlen for OB, og så er det Aalborgenserne, der kan komme foran med 1-0 efter et rigtig, rigtig fint angreb ved bagerste stolpe. Der ligger tanzanianske Kelvin John 1-0. Og der er intet overraskende i det OB, der kommer foran. De har været totalt dominerende de første 10 minutter. Fredericia er ikke rigtig kommet ud til det opgør. Og de spiller sig direkte igennem Fredericias pres. God bold af Vidal ud til Jørgensen, og man ved, hvor god han er til at spille den der bold på tværs. Det er de bolde, han selv ønsker, når han kommer ind ud fra siden af. Og den der ligger bare godt, og der kommer John altså og banker den der ind. Og jeg kan godt forstå, det betyder meget. Den eneste måde at lukke munden på sine holdkammerater på. Det er mål. Det er også meget rart en gang imellem. Nu kan det være Fredericia får lukket munden. Fantastisk. Fantastisk indlæg af Kasper Jørgensen ind til Mathias Jørgensen, der nu kan både tegne sig for mål og assist. Det gik for stærkt for Fredericia. Det gik for godt for OB. 2-0 til nordjyderne. Ja, jeg synes, det lå og lurer lidt på det, at de får åbne Fredericia. Det der fra Kasper Jørgensen, det kan han. Det er helt vildt godt spillet. Og den er altså svær at kontrollere for Mathias Jørgensen, men det gør han. Var det godt. Ja, det er det. Det er et Superliga-mål. Adegeci kommer forbi ude på venstre siden. Han har også masser af fart. Ja, helt klart. Ej, var det godt lavet det der. Helt vildt godt lavet, men også meget, meget dumt forsvarsspil til sidst af dagen. Og Anders Dahl, der ender med at halte efter hele vejen. Ja. Og Tuchel Adegeci, vi har snakket meget om Mathias Jørgensen og hans fart. Ham der, han er næsten lige så hurtig. Det er sæson. Han har altid været dygtig til den her disciplin. Niklas Elenius 3-0 OB. Det er et skørt straffespark af Anders Dahl, der ender med at halte efter hele vejen. Men Birksø, han er chanceløs, da han står over for Niklas Elenius, den rutinerede målræv. Slukker vel det her pokalopgør. Ja, 3-0. Den der højre inderside, den har man set så mange gange. Der er han bare træfsikker. Lille blokering tæt på 4-0. Der kommer den direkte bold faktisk. Ja, så glider han dernede, så kan det være clean sheetet er væk. Det bliver 3-1. Asbjørn Bøndergaard gør det til 3-1 og reducerer den her kamp. Måske er der en lille bitte smule liv. Han er uheldig dernede, hvor det bruger, for han glider i det dugvåde græs. Men det kan Asbjørn Bøndergaard jo være fuldstændig ligeglad med. Det er 5. pokalmål indtil videre i den her sæson for den Silkeborg udlejede angreb. Ja, det er faktisk enormt godt sat ind, synes jeg, med venstre ben, men det er klart, det bor. Hvad foretager han så derude og glider lige så langt han er? Det var jo principielt ikke. Og det er sendt i dybden. Plads til Bumholtz. Det er meget godt lavet det der. Bumholtz over til Kelvin John, og så bliver det 4-1. Han bliver dobbelt målscorer, Kelvin John. I en kamp, hvor vi ikke har set ret meget til ham. Så er det ham, der kommer ind og scorer sin første mål for OB. Og så tror jeg igen, at den her kamp, den må sige sig være lukket. 4-1 OB. Også gjort en kæmpe forskel. Den måde, han spiller Bumholtz fri på der, men den måde Bumholtz han går til baglinjen med venstre ben der. De små frække driblinger og den der chip på bagerste stolpe til John, det er altså bare på allerøverste niveau. Virkelig en flot scoring. Så må jeg også bare sige, er der ikke nogen mennesker, der skal være